Hej, i den her video kunne jeg godt tænke mig at tale om vaner, fordi rigtig mange mennesker, og noget af det jeg hører ofte, det er det her med, det er svært at ændre mine vaner, og jeg har nogle dårlige vaner, og så videre, så videre. Så jeg kunne godt tænke mig at give dig nogle mentale værktøjer, noget inspiration og indsigt i, hvordan en vane egentlig fungerer i praksis. Så først og fremmest så er det jo vigtigt lige for at understrege, hvad er en vane egentlig? Og en vane er jo de her ting her, vores adfærd, som vi gør på automatik. Det vil sige, er noget vi gør uden at tænke over det og bruge en masse energi på det, rent mentalt og fysisk. For eksempel, for at give dig et eksempel, så hvis du går ind i et lokale, hvor det er mørkt, jamen så tænder du, eller søger automatisk lyset, hvor du kan tænde på stikkontakten. Og det bruger du jo ikke en masse energi på, det er egentlig bare en vane, fordi du bare går over og siger, okay, tænder lyset. Det er et eksempel. En anden eksempel er om morgenen og om aftenen formentlig, jamen der børster du tænder og vasker dig lidt måske, i hvert fald børster tænder, og det gør du jo hver evig eneste dag, uden at tænke over det. Så det var lige nogle eksempler på, at en stor del af vores adfærd er jo styret af vaner, fordi ellers vil vi jo hele tiden gå og være bevidst og bruge en masse bevidst energi på, jeg skal også huske det, og jeg skal gøre det osv. Så derfor er der en rigtig stor del, måske 70-80% af vores dagligdag, vores adfærd, der styres af vaner. Så vores vaner, det fungerer således her. Lad os sige, at oppe i toppen her, jamen der er der et eller andet, der trigger vores vane. Så herover det trigger så til, at vi, kan man sige, udfører eller handler på vores vane. Og et eksempel på det kunne jo være, at hvis man nu siger, at du måske hver dag fra arbejde, skole eller whatever, jamen så kører du forbi en bager. Så er det et eller andet, der trigger dig til, at jeg skal lige ind og have et stykke brød eller et romkuld eller et eller andet, hvad det nu kan være. Og det er jo så vanen. Men triggeren, det er så det her med, at du kører forbi en bager, og du ser en bager ud af øjenkrogen, eksempelvis. Så det var et eksempel. Så sker der så det efterfølgende, at når du har haft et eller andet, der trigger, og du får den her vane, eller har den her vane, jamen så får du en eller anden form for belønning. Og belønningen i det her tilfælde her, i forhold til bageren, kagen, hvad end det nu er, jamen det er jo, at du lige har det godt i momentet, for eksempel. Det lige føles godt, det her stykke kage for eksempel, det er bare en rar følelse. Så det her, det er sådan en kort, kan man sige, simpel måde lige at forklare dig på, hvordan fungerer det egentlig med en vane. Og det er trigger, altså eksemplet med før, men når du går ind i et mørkt lokale, men det der trigger dig, det er, at det er mørkt, at der ikke er noget lys, du kan ikke se noget. Så vanen er selvfølgelig, at du går og tænder på stikkontakten, eller tænder på kontakten. Og belønningen, hvad er det? Lyset tænder, du kan se noget. Så det var en lille video omkring vaner, og det er noget af det, som jeg arbejder rigtig meget i dybden med hos mine klienter, der godt kunne tænke sig at opnå nogle forskellige målsætninger. Jeg håber, du kunne bruge videoen til noget, og hvis du kunne, så giv den gerne et like, og ellers del den med nogen, du tænker, der kunne have glæde af det her og gavn af det. Hej hej.